Hej, jeg hedder Anders. Jeg hedder Daniel. Og jeg hedder Sasha. Vi vil gerne introducere jer til, hvordan et undervisningsforløb kunne forløbe i dansk ved at bruge digitale fortællinger. Vi har i vores eksempel taget udgangspunkt i censur. Men det kunne i princippet være hvilket som helst andet emne. Ideen er den, at eleverne laver en multimodal fortælling baseret på computer, og i dette tilfælde som en reportage. I vores forløb bliver eleverne introduceret til begrebet censur, hvad det er, hvor det foregår og hvorfor det foregår. Herefter bliver de introduceret til filmiske virkemidler, underlæggende musik, kameravinkler, lys, farver osv. Eleverne får vist eksempler på reportager, som er underlagt censur og nogle som ikke er, hvorefter det diskuteres på klassen. Ideen er nu, at de er forberedte på den kommende opgave, efter at have gennemgået begrebet censur og dens betydning for journalistik. Eleverne bliver nu delt i 6 grupper og stillet opgave at producere et nyhedsindslag. De 6 grupper bliver fordelt på 3 forskellige emner, sådan at der er 2 grupper på hvert emne. Den ene gruppe laver indslaget underlagt censur, Og den anden påtager sig en kritisk tilgang til emnet. Læreren guider selvfølgelig eleverne i deres idéudvikling. De 3 emner, vi har valgt, eleverne skal tage udgangspunkt i er synet på Nordkoreas leder, Pussy Riot's demonstration mod Ruslands præsident Putin, Egyptens regerings lukning af Facebook under det arabiske forår. Eleverne skal nu udarbejde et storyboard for deres indslag, så de har fuldstændig styr på, hvad der skal ske. Her skal de bruge, hvad de har lært om filmiske virkemidler. Herefter får de tid til at filme og klippe deres indslag. Filmene vises og holdes op mod hinanden med opponentgruppernes video. Lærerne og eleverne diskuterer emnerne, de filmiske virkemidler og censurens virkning. Således kommer eleverne ind på etikken samt æstetikken i form af deres video. Dette var så et eksempel på, hvordan digitale fortællinger kunne indgå i danskundervisningen.